Hej og velkommen til den her lille korte video omkring Eventbooker som et investeringsprojekt, eller prospekt kan det også hedde. Kort fortalt så er Eventbooker det, at når en virksomhed eller en gruppe vil arrangere et event, så hjælper Eventbooker med at booke eventet for den. Det kan være en teambuilding kursus, det kan være en firmafest, eller det kan være en julefrokost, eller det kan være en rejse jorden rundt. Alt hvad der kan betegnes som et event, hvor der er så mange som mulige mennesker, der indgår. Og det gør vi så gratis for kunden og leverandøren, som vi arbejder med. Hvis det for eksempel er et teambuilding-kursus, jamen, så skal der en location til, og hvis der skal overnatning, så skal der overnatning til. Og hvis der skal nogen til at afholde et event, jamen, så skal der nogle performers med. De giver så 10-20% af deres omsætning på turen. Det er forretningsmodellen i Eventbooker. I 2012 så startede vi så en AdWords-kampagne for at få nogle kunder i butikken. Og vi købte 548 kliks og gav lige knap 15.000 kroner for den. I alt så var der 820, der besøgte siden, hvor man ligesom indhenter tilbud, som er en formular, man udfylder, som så ryger til vores direktør og dygtige eventbooker Nomi. Og ud af de 820 er det formentlig rigtig mange af dem, der er os selv i forbindelse med udviklingen af hjemmesiden og hele forretningen. Men lad os bare få det hele med her. Så 820 har set tilbudssiden, og 19 har så indhentet et tilbud. Og de 19, der indhentede et tilbud, det var nogle af de her, I kan se på skærmen lige her. Så det er nogle ret prominente kunder, men vi i hvert fald lykkedes at få ind i folden. Og for lige at give en idé om, jamen, hvad er der af penge i sådan noget her, så kan vi sige, at et lille event, som for eksempel et motivationskursus for Nationalbanken, det gav 3200 kroner plus moms i omsætning. Og det var et meget lille event, altså et event kan nemt komme op på 100.000 kroner. Og det vil så give os minimum de her 10.000 kroner i omsætning. Men lige for det her tilfælde, jamen, så har vi så taget et lille arrangement. Og der ganger jeg så op med 19, fordi der var så mange, der indhentede et tilbud. Og 19 gange 3200 er så de her 60.000, og så skriver jeg lidt små flappet, at det er 4 gange mere end 15.000, ligesom for at pointere, at vi har bygget en AdWords-maskine her, der kan generere kunder og overskud. Som der står her, at vi har skabt en marketingtunnel, der laver kunder og giver overskud, men vores udfordring er, at vi savner likviditet for at kunne starte den igen, og det er simpelthen fordi, jamen når Nykredit eller Nationalbanken de henvender sig, så er det jo ikke på mandag, de skal afholde det her event. Det er måske et halvt eller et helt år i forvejen, at det ligesom bliver booket, og derfor går det noget tid, før likviditeten kommer ind. Så det er der, hvor vi står lige nu, og vi mener, at vi har skabt den her AdWords-model. Det kan man jo hyre en udefra stående ekspert til at kigge på. Men jeg har selv siddet med AdWords-kampagnen. Det er overhovedet ikke noget, jeg er ekspert i, så alene der ligger der også en masse optimeringsmuligheder. Men vi mener, at vi har skabt en maskine, der kan en marketingmaskine, der genererer kunder og giver overskud, og mangler simpelthen likviditeten til at fortsætte det nu. Vi har en person i Nomi, som sidder og er klar til at booke events, og hun har gjort det i 15 år, og har tidligere siddet, inden vi startede vores koncept sammen, og booket events for 90 millioner kroner om året. Så det er hun klar til at gøre igen. Hun savner egentlig bare, at vi sætter gang i maskinen igen. Så det vi søger i et drømmescenarie, det er en investor, som har et stort netværk i det offentlige, og er ikke bange for at anbefale os, ligesom få os ind der, for det er nogle super spændende kunder at arbejde med det offentlige. Så søger vi efter minimum 350.000 kroner. Det er ligesom et beløb, som er udregnet ud fra den fordeling, du kan se nedenunder.
som er beregnet på at kunne køre AdWords i 6 måneder. Der er grundlag for at kunne køre endnu mere AdWords end det her, og dermed grundlag for en større investering. Men det er ligesom i det tempo, som vi kan se. Vi kan fornemme, at vi kan følge med en mand. Men altså, det kan jo selvfølgelig ansættes folk, hvis vi kan se forretningsmodellen køre. Men det her, det er ligesom den stille og rolige model, som vi kan håndtere med det kapacitet, vi er nu. Så der går det største beløb til 6 måneders AdWords. Og så har vi også brugt penge på nogle phoner, som har siddet og ringet ud og fået omkring 1200 eventarrangører, altså det vil sige folk, der sidder og arbejder ude i virksomheder, som booker events. Det kan være sekretærer, det kan også være HR-chefer. Dem har vi alle sammen fået på en liste. Eller ikke dem alle, men 1200 af dem. Og det vil vi gerne bearbejde lidt. Jeg har selv erfaring med e-mail marketing og levere systemet til. Så det er egentlig for at få et budget til at kunne give de her brugere noget guf, så de ligesom får bygget en relation og husker os. For det er jo også noget, der er rigtig interessant i den her branche. Når de først har booket events gennem os en gang, jamen, så kommer de jo tilbage næste år, når der skal en ny julefrokost arrangeres, eller en nyt teambuilding kursus, eller hvad det måtte være. Og det vi også håber på, at det er, at vi gennem den her e-mail-liste ligesom kan influere til at skabe lidt mere liv ude i virksomhederne, og måske skubbe til at få arrangeret nogle flere events, fordi vi måske kan bevise, at det kan rent faktisk betale sig også på bundlinjen og motivere sine medarbejdere. Så det er sådan lidt en længere gående hensigt med e-mail-listen, og hvad skal man sige, også sådan lidt ideologisk, at vi vil gerne se, at der kommer lidt mere liv ud i de danske virksomheder, og der bliver gjort lidt mere for medarbejderne. Så det vil vi bruge et lille budget på, og så også en vigtig del, det er ligesom for at holde liv i websitet, og dermed forretningen, som jo er hjemmesiden, simpelthen få skrevet nogle flere artikler, og derigennem simpelthen få lavet noget søgemaskineoptimering, altså få lavet noget fedt indhold, så eventbooker.dk bliver en ressource, når man vil booke events, også hvis man bare er en privat person, som vil booke et eller andet, man er. Så eventbooker.dk ligesom kan blive kendt som en ressource, hvor man kan indhente den her information om at booke events. Så der ligger allerede nogle artikler, det vil vi gerne lave endnu mere af. Så kunne der måske også blive til lidt optimering af en proces, hvis nu når vi nu bruger AdWords-budgettet, så kunne man godt forestille sig, at der var en AdWords-ekspert, der kommer på, som vil sige, prøv lige at teste den her ting på processen, det vil øge jeres kommentering med 100% eller et eller andet. Så vil vi selvfølgelig lytte til det og bruge pengene på det. Så det er der, vi står, og det er en legekammerat, vi søger, som kunne tænke sig at være med, som vil involvere sig med sin pengepunkt. Det er sådan set det eneste, vi kræver, men det ville være super fedt, hvis du for eksempel havde et netværk, for eksempel i det offentlige, hvor du ligesom kan smide nogle visitkort de rigtige steder og snakke godt om os. Så det er ligesom prospektet, og hvis der er nogle spørgsmål, så er du velkommen til at sende en e-mail. Den står nedenunder her, hvis du skulle lede det. Så det var det for den her gang. Tak fordi du lyttede med.